Hej, jeg hedder Morten. Jeg er bibliotekar herovre og på Ørestad Bibliotek, og især ekspert inden for børnebøger. Og i dag har jeg taget en lille stak med af nogle billedbøger og en højtlæsningsbog, som jeg holder meget af. Den første, jeg kort vil fortælle om, det er den her, som hedder Finn Herman. Og Finn Herman, det er krokodillen her. Der er den her søde dame, hans mor, som tager ham med i byen, og hun behandler ham lidt ligesom en hund. Problemet med er bare, at Finn Herman, han spiser jo for et godt ord. Altså han spiser alt, for han er jo en krokodille. Og der er for eksempel et fantastisk opslag her, hvor Finn Herman jo møder den her lille dreng. Og så går der ikke hverken værre eller bedre end næste billedopslag, der er drengen simpelthen væk. Hvad må der er sket? Det er en sjov og drabelig historie, som kan læses af de fleste fra 4 år. Så hvis man har en god billedbog, som ikke er alt for pussenusse, så er det her et godt alternativ. Og det er jo i alle tiders Mads Lethen, som altid er god, og vores fantastiske illustrator, Hanne Bartoli. Så, that's a good book. Den næste, det er Gui Suppetud-serien. Gui, det er sådan en slags bjergtrold, som bor oppe i bjergene sammen med en bjørn. Hun er stort set altid forholdsvis tvær i det, men er god nok på bunden. Det er helt fantastisk illustreret, og nogle gange så bliver hun rasende, og så slår hun med sin pande, så det hele ryster. Prøv at se her. Det er høj kunst. Det er Torben Schmidt-Kjeldsen, der er illustreret, og Peter Gotthardt, som jo er en fantastisk børnebogsforfatter i det hele taget, har skrevet den her serie, som jeg virkelig kan anbefale. Den er især til drenge, men piger vil også kunne lide den. Så Gui Suppetud, der kommer man godt afsted. Hvis man skal have en gammel klassiker, som fungerer rigtig godt, så er det denne her historie, der hedder Humble-Gimpen. Det handler om Laban, og Laban er træt af bare at være hund. Kan jeg se her. Laban er meget misundelig på den her flotte hest. Hej. Som alle kommer og kigger på, fordi den er simpelthen så flot. Og så Laban sidder bare der, og Labans ejer der, en lille dreng der, er også meget optaget af den der hest. Og Laban synes bare, han er lidt træt af bare at være hund. Så han møder på et tidspunkt en heks ude i skoven, som tryller ham op til simpelthen det mærkeligste fantasidyr. Og det er ikke uproblematisk at pludselig være tryllet op til, ja, ikke den afskyelige snemand, men til en Humble-Gimp. Fordi det vækker lidt mere opsigt, men ikke nødvendigvis på den gode måde. Så det er sådan en lidt moralsk historie, lidt gammeldags historie, som handler om, at man skal også glæde sig over at være den, man er. Og ikke altid gå og stræbe efter at være noget, som bare ser godt ud på papiret. Men selvom den er lidt moralsk, så er det en rigtig god historie. Så den her, tag den. Der går I ikke galt i byen. Min absolutte yndlingsbog er den her, der hedder Snabels Herbarium. Det handler om 2 drenge, der er meget forskellige. Snabel her. Snabel er indlysende årsager. Snabel er vild med planter og har sit herbarium, altså sådan en bog, hvor man trykker blomster i. Og det skriver han minutiøst ned og så videre. Så hans ven, det er simpelthen Ville, som jo hedder Ville. Han er lidt vild og lidt mere gang i den end Snabel. Og Ville kommer til at vælte noget saftevand ud på Snabels herbarium, mens Snabel er ude og, ja, han er lidt ude af værelset i hvert fald. Og så bliver Snabel rasende. Og Ville her, han kan godt se, at der er noget, der er gået galt. Her ser man, hvordan han vælter det. Og det er simpelthen ikke så godt. Snabel bliver fuldstændig vanvittig og rasende, som man kan se her. Og så siger Snabel, skriver et brev til Ville, at han ikke vil være ven med ham mere, og det
bliver Ville jo virkelig ked af. Fordi selvom de er to meget forskellige typer, så har de det godt sammen. Så er Ville simpelthen den sødeste dreng, så han finder på en genial ting. Giver Snabel en kæmpe gave, og hvad må der inde i den? En kæmpemæssig solsikke. Og så ender det jo måske nok godt. Den er fantastisk flot, synes jeg. Det er Rasmus Brenhøj jo, som er vanvittig dygtig illustrator. Og så er det Christina Weise, som har lavet historien. Og alt med de to, det er høj klasse. Den sidste bog, jeg vil fortælle om, det er ikke en billedbog, men det er en højtlæsningsbog, som nogle af jer måske kender. Det er historien om Dr. Proctor. Det er skrevet af Jon Esbø, som ellers plejer at skrive sådan nogle blodige historier. I det her tilfælde så er det ikke blodigt, men der er gang i den, fordi at det handler om to venner, Lise og Bulle. De bor på den samme vej i Norge, i Oslo, men på vejen bor der også den her lidt skøre professor, Dr. Proctor, som er god nok på bunden. Han opfinder alle mulige mærkelige ting, som ikke altid fungerer, som det skal. Etteren i serien hedder Dr. Proctors Pruttepulver, og han har opfundet noget pruttepulver, så skal han sgu egentlig opfundet noget andet, men det kan simpelthen gøre, at hvis man prutter, så flyver man simpelthen afsted. Så det er ligesom sådan en indbygget raketmotor, hvis man tager en teske fuld af det her pruttepulver. Han har så lavet 2 forskellige slags, så den ene er meget stærkere end det andet. Det skaber nogle forviklinger i den lidt landsbyagtige Oslo, som bliver beskrevet her på en meget fin måde. Det er nogle rigtig sjove bøger, som jeg virkelig kan anbefale. Det var kort for mig, og ellers kom og spørg en anden dag. Vi ses. Hej.